Min egen bedste oplevelse som iværksætter, den har jeg lige haft, fordi Bavaria Nordic, som jeg grundlagde for en hel del år siden, har netop modtaget sin europæiske godkendelse for vores første produkt, nemlig den koppevaccine, der hedder Imvanex, som nu kan sælges frit i hele EU til mere end 450 millioner mennesker. Og det er jo kronen på værket for enhver iværksætter. Det er, når han får sit første konkurrencedygtige produkt på markedet. Så det har været en stor dag at se Bavaria Nordic gå fra at være et biotech-selskab til en farmaceutisk industri. Men før den tid må man også nok sige, at det har været op ad bakke. Og det ved de fleste iværksættere, at det er ikke det samme som at arbejde i en stor virksomhed, så også kan have sine fiaskoer og sine triumfer, men der er ligesom noget mere energi, og man er mange flere om at bære byrderne, så det gør ikke så ondt. I en iværksættervirksomhed, der er øretæverne, de falder prompte og med det samme, fordi man er ikke så mange, og fordi at nederlagene koster dyrt, og det er svært at rejse penge. Så hvis ikke man har den der stædighed, som gør, at når man smider hesten, så rejser man sig op og tør blodet af næsen og børster støvet af frakken og sætter sig op igen, så skal man ikke være iværksætter. Men det bærer også glæden i sig selv, for tit er det altså ikke triumfen, der giver den største livskvalitet, men det er kampen hen ad vejen.